Hej, det er Kristen igen, og jeg har endnu en gang gode nyheder. Har du hørt det? Temu giver gratis varer til kunder fra Danmark. Hverken AliExpress eller lokale onlinebutikker såsom Amazon gør det. Ja, det er ikke en joke. Først var jeg også i tvivl, men jeg besluttede at tjekke det, og ved du hvad? Det virker virkelig. Jeg fortæller mere om det nedenfor. Klik på linket i beskrivelsen til denne video, eller åbn Temu-appen, hvis du allerede har den installeret. Indtast kuponkoden i søgefeltet. Den står på skærmen og i beskrivelsen til denne video. Systemet omdirigerer dig til en flot side med animation. Der er alt sammen smukt og spændende. Et hjul drejer rundt, eller æg smadres, og du vinder gaver. Og nu bliver det endnu mere interessant. Nogle gange giver Temu dig mulighed for at prøve lykken igen og vinde ekstra gratis varer. Det lykkes ikke altid i første forsøg, men det er bestemt værd at prøve. Det er en dejlig bonus til de allerede garanterede gaver. Hvad sker der så? Du får en liste over tilgængelige gratis varer. Vælg derefter dem, du har brug for, og tilføj dem til kurven. Du kan vælge noget til dig selv eller en dejlig overraskelse til dine kager. Husk, at det er meget nemt at hente gratis gaver. Følg linket i beskrivelsen eller åbn Temu-appen. Indtast kuponkoden, som du har foran dig i søgefeltet i appen. Modtag dine gratis varer og nyd dine indkøb. Tøv ikke. Det virker virkelig. Jeg ønsker dig heldig og fordelagtig indkøb sammen med Temu.